Alright. Mit navn, det er Lego 123, ud af stedet, de kalder Aalborg. Og jeg vil gerne fortælle jer om et lille lokalmiljø-event, der sker her i Aalborg. Alright, så basically det, der kommer til at gå ned, det er, at på Skråen i Aalborg, hvor vi befinder os lige nu, der kommer der elektronisk musik. Og det er altså ikke så tit, det sker i Aalborg. Og der er lokale, internationale, alt muligt multimodale kunstnere. Så kom ind og tjek det ud. Lysmændene, de har fået lov til at gøre, hvad de vil. Artisterne gør, hvad vi vil, kan jeg allerede skrive under på nu. Så Yo, what up? Koldberg her, a.k.a. Dr. Curse. Lige her bygger vi en scene, boiler room type shit. Der bliver ikke nogen stål. Du kan købe nudler i baren. Du kan tage din gamle trøje med, lave custom linoleumstryk, data type shit, original. Momo. Fucking. That kind of shit. Og jeg ved godt, det er hårdt for alle broke boys i den her økonomi. Men tro mig, det er lønningsdag den dag, vi skal spille. Så alle mand, Aarhus, Aalborg, Jylland, Nordjylland, jeg er ligeglad, hvor I kommer fra. Ind på skråen.dk, køb den billet, player. Og husk at kommentere, hvis I har et bedre navn til Lortekørs Master. Vi ses på Skråen. Data Heaven 9000, Lego 123, Aalborg Stil. Vi ses. Den skal bare klippes. Den skal bare klippes, så det er Where'd quick. you get the confidence, man? Den skal være helt quippy, den der video. Den skal være helt quippy. Jeg overvejer bare sådan voice over Filmer min du os egen. lige nu? What the hell? Nøren.